Velkommen til. I den her video tager vi en opdatering på Malawi-akvariet på 360 liter. Der er nemlig blandt andet sket det, at der er nogle sten, der er styrtet sammen. Så det skal vi blandt andet tale om i den her video. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist, tips og inspiration. Inden vi går i gang, så husk lige at like videoen, hvis du synes om den. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og overvej, om du har lyst til at støtte kanalen som ATI-medlem. Lad os se at komme i gang. Overordnet set, så kan I se, at akvariet kører rigtig fint. Det håber jeg i hvert fald, I kan. Der er dog, som nævnt, sket det, at de her cavity stones er væltet ned. Oprindeligt lå de heroppe, og man kan også godt se, at der er lidt mere åbent. De lå ligesom at skjule det der udstrømningsrør fra spandfilteret. Men de er altså væltet ned her, og hvad drejer det sig om? En 2-3 sten, måske i virkeligheden nok bare de der to egentlig. De andre hænger sammen herover, og den derinde går ind under. Så det er faktisk kun de her to, der er væltet ned, som på en eller anden måde lå heroppe. Og jeg kan ikke huske, om det var, da vi tilføjede de allerførste sten, eller da vi tilføjede nogle ekstra, fordi de er blevet tilføjet af to omgange, da nogle af dem var i brug i et midlertidigt akvarie under flytningen. Og jeg kan huske virkelig en af gangene, men jeg kan godt huske, at der var noget med, at nogle af dem ikke lå helt så godt heroppe. Og så er det nok i takt med, at flere af fiskene efterhånden er blevet rigtig store og fuldvoksne, så har de nemmere ved at få skubbet nogle af dem ned. I kan se, at der er flere og flere af dem. Ej, den gemmer sig derinde, men den er i hvert fald stor. Nu kommer den ud. Der er flere og flere af fiskene, der har fået en rigtig fin størrelse, når man kigger rundt. Og det er klart, at hvis de får skubbet til en sten, så sker der noget mere, end hvis det er noget småt yngel. Og så kan de vælte ned. Heldigvis så er det ikke det store. Jeg kan overhovedet ikke se, at der er sket noget med riser eller noget på roden. Og i forhold til, at det også landet i sandet, og ellers er der også baggrundselementer nedenunder, og der er noget yngel. Så på den måde er der ikke sket noget ved det, og det regnede jeg bestemt heller ikke med, der ville ske, hvis der var noget, der skulle vælte ned. Det var derfor, at jeg godt kunne leve med, at noget af det måske lå øverst en lille smule ustabilt. Det, der er ved det, det er, at i og med de hule, så er de også væsentligt lettere. Det vil sige, at de vælter nemmere, da de ikke vejer lige så meget, men til gengæld falder de altså heller ikke lige så tungt. Og samtidig er det ikke, fordi de har nogle sådan skarpe kanter som sådan. Altså, de er overvejende set ret afrundede. Selvfølgelig er der nogle små kanter og sådan noget, men overvejende set er de ret afrundede. Så på den måde laver de ikke de store skader, hvis de vælter ned, hvor hvis det er rigtige sten. I kan prøve at se for eksempel dem herovre. Jeg har et andet akvarie. De har lidt skarpe kanter, men stadig ikke så slemt. Hvor er dem herovre hos diskersne? Det er runde sten, der er ikke nogen skarpe kanter, men derfor kan de selvfølgelig godt lave problemer, hvis de falder ned og rammer glas. Det gælder alle sten. Og så er der sådan noget som dragonstonesen her. Masser af skarpe kanter, de kan meget nemmere få ridset noget, hvis de falder ned. Men cavitystonesen her er, i modsætning til alle de andre, jeg lige har vist, kunstige sten. Dermed vejer de ikke lige så meget og falder ikke lige så tungt, så det er altså ikke et lige så stort problem, når de vælter ned. Og som sagt er der, man kan faktisk lige ane det her, baggrundselementer under bundlaget i det her akvarie. Og så lander de jo også i sandet. Herover kan I bedre se, at der er baggrundselementer nedenunder sandet. De samme, som der også er på baggrunden. Ikke at man kan se den så nemt. Jo, deroppe kan I se den. Men det er altså vigtigt, at man er opmærksom på, at stenene ligger godt og solidt i akvariet. Også selvom at fiskene er små og unge, og det ikke er så stor en risiko, at de vælter dem ned, så bliver de altså store. I kan prøve at se, hvor store nogle af dem er blevet. De vokser jo, og hvad er det, et års tid siden, på nuværende tidspunkt, at de kom i. Ej, det er lidt mere end et års tid siden. Og så nogle af dem, blandt andet de orange, havde jeg i forvejen i det midlertidige akvarie, hvor de der sten også var i. Eller dem, der blev tilføjet senere hen. Så større fisk har nemmere ved at vælte sten ned naturligvis. Det er meget logisk. Derfor er det vigtigt at lægge dem, sådan så det ikke sker.
Og I kan også se, altså ligesom her er der sådan en fordybning ind. Og det kan man netop gøre, ved, fordi stenen er det større og så videre, men derfor skal de selvfølgelig ligge ordentligt og solidt. Og det er selvfølgelig ærgerligt, de er væltet her, men det er ikke værre, når I lige løfter de der to stene op, når jeg laver næste vandskift, som jeg formentlig laver senere i dag eller i morgen. Og jeg opdagede det her for en 4-5 dage siden, men tænker, jeg fikser det ved vandskift, og så vil jeg også gerne lige dele det med jer. Og forhåbentlig kan I lære noget af det, fordi det er klart, hvis det havde været nogle af de sten, jeg viste tidligere, eller i det hele taget bare ægte sten, så kunne det sagtens have lavet problemer, lavet ridser i akvariet, eller i værste fald ødelagt glasset. Jeg tvivler dog på, at det ville for alvor have ødelagt glasset. Der skal lidt mere til, fordi det er ret tykt glas på det her akvarie, men man kan selvfølgelig være uheldig. Men bortset fra det, som I kan se, så kører akvariet super godt. De er lidt hårde ved planterne, eller i hvert fald nipper i dem, ligesom anubiasplanterne her. Får dem hævet ud og trukket rundt. Og det samme med hammerslået planten. Den står derinde, og der er skud på og så videre. Men at de er hårde ved planten. Anubiasplanterne river de mest bare rundt. Så på den måde er de lidt hårde ved planterne i det hele taget. Der er også en plante derinde med nogle lange blade, som I kan se. Og de klarer sig da, men det er jo ikke fordi, de ser super frodige ud, fordi at de lever lidt hårdt med alle de her embuna malavis i glider. Men bortset fra det, så kører det super godt. Det ser rigtig godt ud. Det er klart, de spiser godt. De yngler, som I også kan se. Og nu flyttede den sig igen. Men at der er yngel i alle mulige størrelser, så det er rigtig positivt. Man kan også tit få øje på nogle af malavimallerne. I hvert fald når jeg fodrer eller kommer ned om aftenen, så svømmer de rundt. Og de er faktisk også, fordi der har ligget sten herude, har jeg set dem mere fremme herover, end de plejer. På en måde synes jeg faktisk, det ser meget godt ud, at der ligger sten dernede foran. Ligesom der gør nogle andre steder. Det åbner også op, når man ser det sådan her op til venstre. Kommer lidt længere ned, synes jeg dog, det er lidt ærgerligt, man kan se udstrømningsrøret. Så jeg tænker, at jeg stadig vil flytte i hvert fald en af dem op, men nok begge to. Nu må vi se, og det får I selvfølgelig også at se i en fremtidig video. Men rigtig fint kører det. En fornøjelse, farverige, aktive fisk, som I kan se. Altid en fornøjelse at kigge på. Masser af aktivitet. I det hele taget ret nemt at holde, og også holde pænt. Den eneste ulempe, der rigtig er, det er, at de er hårde ved planterne, men som I kan se, ødelægger de altså ikke anubisplanterne særlig meget i hvert fald. De river dem bare rundt og løs osv. Og der er en malavimal inde. Ah, det er svært at se, for der er helt mørkt. Og nu er der også en fisk i vejen. Men der var en derinde bagved. Ja, tit kan man finde dem heromme, men det er selvfølgelig ikke tilfældet lige nu. Men ja, vær opmærksom på, hvordan I lægger stenene. Sørg for, at de ligger solidt, især når I har store, aggressive fisk. For det er formentlig nogen, hvor de har været op og slås, og så har de fået skubbet til stenene. Så er sådan noget som det her sket. Husk at like videoen, hvis du synes om den. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og overvej, om du har lyst til at støtte kanalen som ATI-medlem. Jeg er også helt vild med netop det her, at embuna malavis i gliderne, at det er klippes i glider, så de svømmer rundt og ind igennem huller osv. Det er altid spændende at se på. Tak fordi du så med, og på gensyn i næste video.